Bæsy, hvad tror du, at socialcheferne her i dag får ud at høre om jeres liv ude i storbylandsbyen? Altså det jeg kan håbe på i hvert fald, at de får ud af det er, at det er rigtig vigtigt, at man begynder at tænke lidt anderledes, når man tænker på boliger. Vi er i hvert fald, nu kan jeg jo kun tænke de hjemløse og udsatte sag, eftersom at jeg er en af dem, man kalder de udsatte. Så for mig har det i hvert fald været vigtigt at finde et sted at bo, hvor jeg kunne trives. Og jeg har faktisk haft det rigtig svært med at trives, måske blandt bare ganske almindelige mennesker, som vi jo sådan har været sat op i kategorien plusser og minuser. I bund og grund er vi jo bare mennesker, og alle sammen har små drømme. Og herude i Storbylandsbyen kan jeg jo være den jeg er. Fordi her har jeg været åben omkring mit problem, så er der også folk, der spørger lidt til en. Og lidt tror jeg, at hvis de her sociale chefer, de begynder at lytte lidt til, at der måske skal ske noget andet inde på boligområdet, i stedet for alle de her forsøg, for vi kender jo alle sammen historien om dem hjemløse, der er blevet genhuset 20 gange, men det lykkes jo ikke, så nu opgiver vi. Det handler måske om, at det er fordi, at det ikke er den rigtige boligform, man har fundet til denne her person.